og velkommen til Salgspodcast med salgskurser.info. I dag har jeg besøg af Ulrik M. Eriksen fra Erhvervsfoto Danmark. Og velkommen til, Ulrik. Tak. Det var godt, du kunne komme. Kan du prøve at fortælle, hvordan du griber dit salg an i din dagligdag? Jamen, det hele startede med Cold Canvas. Ja. Så sad jeg ringet rundt de første måneder og fik den ene øretæve efter den anden. Og som nystartet, så går det bare ikke. Altså, man får øretæve på øretæve, og det giver nederlag, og hvis ikke man er vant til det, altså at bare blive afvist gang på gang, det er demotiverende, og så går man kold i det. Så jeg startede på netværksgruppe blandt andet hos BNI, og det har været meget mere motiverende for mig. Det har været spændende møde masser af nye mennesker, og ikke mindst deres nye, eller det netværk, som de har. Så det har været meget givetigt for mig, sådan det har løftet min selvtillid en del, og også ikke mindst min forretning også. Så en netværksgruppe, det er helt klart anbefalet til andre nystartede og andre erhvervsdrivende generelt. Ja, man kan sige, at det at skulle ringe Cold Canvas, det er jo en disciplin i sig selv, og det er jo, der er virksomheder, der specialiserer sig i mødebookning. Og det er klart, at bruge en af dem, det kan godt være en dyr fornøjelse. Til gengæld så kan det måske også være pengene værd, hvis ikke du selv har sælgerstaben, der kan gøre det. For det er jo noget med at lave et møde. Det er et spørgsmål om at gå direkte til pointen. Tit og ofte, så hvis man snakker for meget udenom, eller kommer med en for hurtig tale i indgangen, så får du ikke en chance. Så derfor så gælder det om at få bygget det helt rigtige mødemanuskript. Og jeg underviser jo sådan nogle mødebookere og hjælper dem i gang. Og det er et spørgsmål om at komme straight to the point, sådan så vi ikke spilder deres tid. Spørg om vi lige må snakke med dem, og så er det det der med, at vi skal altid tænke, what's in it for me? Fordi alle kunder lytter på den samme radiostation, WIFM, og hvis ikke vi har et eller andet at byde på, hvis ikke vi har noget, som vi kan give dem, hvorfor skulle de så se os? Og så vender jeg tilbage til en af de gamle kæpheste, vores USP'er. Hvis ikke vi har noget unikt at byde på, så er vi også ildestet, fordi hvis vi bare er ligesom de andre, så ender det altid med at være prisen. Og det er det værste udgangspunkt, du kan ende i, når du skal ringe rundt til nye kunder. Så Ulrik, for dit vedkommende, som jo er en nystartet virksomhed og godt på vej, og tillykke med det. Jeg synes, du laver et godt stykke arbejde. Du har valgt et godt navn, Erhvervsfoto. Det er jo i hvert fald, og din hjemmeside Erhvervsfoto, den siger jo ligesom alt, hvad du laver, ligesom salgskurser.info også siger, hvad jeg laver i hvert fald. Så der er man ikke i tvivl, når man siger Ulrik fra Erhvervsfoto, hvem det nu er, og hvad det nu er, du laver. Så det hjælper dig i hvert fald i din indgangsbøn og i din tale til folk. Hvad vil du ellers, hvis du skulle beskrive din salgsproces, hvordan forbereder du dig til et møde? Jamen, når jeg møder op i mine netværksgrupper, så er jeg altid meget fokus på, hvad jeg vil søge den dag. Altså konkret, jeg bliver meget mere konkret i min søgning. Ja. Altså, så jeg søger ikke bare alle entreprenører i hele Danmark. Jeg søger marketingchefen hos Metroselskabet for eksempel. Ja. Og et navn på. Og så, nogle gange er der nogen, der kender dem, og nogle gange er der ikke nogen, der kender dem. Men jeg har fundet ud af, at selvom man er psykoterapeut, eller hvad man nu måtte være, så man kan sige, jamen det er ikke lige min branche, det er ikke lige dem, jeg har fokus på. Så har jeg oplevet mange gange, at så siger de, jamen hov, min mand er i øvrigt i gruppe med, eller har arbejdet for, eller spiller golf med. Ja, så det er meget det der med at få netværket fra venners venner. Det har vi været inde på tidligere i en podcast med Alex Rasmussen fra AB, som jo også har et sponsornetværk. Nu har du valgt at vælge BNI som netværk. Er det fordi, du har erfaring med, at det er det, som er det bedste? Ej, det er egentlig kommet lidt tilfældigt, tror jeg. Jeg fik en henvendelse, om jeg kunne tænke mig at være med, og jeg har været med et par gange og sådan på prøve. Og det virker meget professionelt. Jeg er også med i andre grupper, som også er professionelle. Men det er bare sådan, det tror jeg er meget tilfældigt også lidt, hvor jeg endte. Netop fordi, at jeg ikke sådan nødvendigvis har vidst, hvilken retning jeg skulle gå som nystartet. Altså, der er iværksætterkurser hos kommunen og så videre. Men
de mangler måske lige lidt en del af det. De fokuserer meget sådan på lidt jura og lidt smule salg og noget skat og noget told og noget moms og noget halløj. Men måske har de glemt hele den der del af det, der hedder altså mere fokus på salget og hvordan man kommer ind i det. Så det er meget tilfældigt. Så du efterlyser i virkeligheden, at der kunne komme noget mere omkring salg til iværksættere? Det kunne du godt have brugt dengang? Ja, det er helt sikkert. Nogle bedre salgskurser? Helt sikkert, fordi hvis ikke vi kommer ud over rampen med vores produkt, jamen, så kan vi jo bare sidde bag vores computerskærm og vente. Og det har jeg prøvet. Der skete ikke noget. Nej. Vi har lavet, tidligere har jeg lavet de her kurser for iværksættere, blandt andet for ildsjæle. Og det er i hvert fald et sted, hvor at der er meget at forbedre, jo, fordi at de ikke er professionelle sælgere. Det er mennesker, der brænder for en idé, de brænder for det, de laver. Det mener jeg i virkeligheden også, at forudsætningen for at være dygtig og kunne levere en god ydelse, det er, at man brænder for det, man laver. Så der har de jo i hvert fald det med sig. Til gengæld så er de ikke vant til at præsentere. De er ikke vant til at anskueliggøre en værdi og et udbytte for en kunde. Tit og ofte så er det jo, at vi vender tilbage til, at det er altid et spørgsmål om pris kontra udbytte. Og jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, Ulrik, når nu det er et spørgsmål om pris kontra udbytte, hvordan får du så forklaret det udbytte og prøver at sætte kroner og øre på et udbytte, som du giver dem som fotograf, ved at have et bedre udtryk udadtil på deres hjemmeside eller af deres produkter? Hvordan prøver du ligesom at få bundet det op på et udbytte og en værdi? Har du prøvet at lave en EFO-model for eksempel? Nej, det har jeg ikke prøvet. Nej. Men når jeg kommer ud til mine kunder eller nye kunder, potentielle kunder, så er det hellere snakke om at sælge dem noget værdiskabende, end bare at sælge dem en udgift. Fordi det, de køber hos mig, skulle gerne tilføre virksomheden en værdi, og ikke bare være en udgift, som man kan gå ned og købe på en hvilken som helst hylde. Hvis nu du skulle sælge mig det, at jeg skulle tage nogle nye billeder på min hjemmeside for eksempel, hvilken værdi vil du så sige, at det kunne skabe for min virksomhed at få et billede på min hjemmeside? Jamen det kunne være et godt eller et bedre portrætbillede, et lidt anderledes portrætbillede, måske, det ved jeg ikke, måske med nogle af dine bøger, noget af den stil, men altså... Så du mener et udtryk med mig, hvorpå man kan se mine bøger, hvor jeg står med mine bøger, måske gav et mere klart billede til publikum, der kigger på og siger, hold da op, der har vi en mand, og han har skrevet de her bøger, så du ligesom sat værdi på mig og min person, og så udtryk det i et billede? Det kunne det godt være. Vi har ganske få sekunder, når vores kunder kommer forbi vores hjemmeside, via Google eller hvad det nu måtte være. Og det er super vigtigt, at kunden får et professionelt indtryk af den her hjemmeside, af den her leverandør, som er inde hos. Fordi hvis du skal ud og købe eksempelvis børnetøj, som der er rigtig mange webshops omkring, og der så er et rigtig flot, klart, lyst billede, skarpt og så videre af det her børnetøj, og der måske er en anden hjemmeside, hvor det er sådan lidt mere sløret, grumset, lidt mørkt, det er taget hjemme på sengen i øvrigt, eller trægulvet eller andet. Og det er bare slet, jamen, hvem handler man med? Fordi børnetøjet er dyrt, for eksempel, og det gælder altså om at fange, hvad kan man sige, altså fremhæve kvaliteten i det produkt, som man sælger. Fordi vi sælger alle sammen verdens bedste produkt, men vi er altså ikke lige gode til at få det vist frem. Få det vist, ja. Og billedet, som jeg tager, det er jo, altså, det siger jo alt, altså, det er super, det er jo visuelt ud over alle grænser, så du ser et billede, og så danner du et indtryk, i stedet for at læse en 2-3 linjer. Det er meget, det tager længere tid, og kunden er typisk væk inden da. Ja, jeg vil sige, at en ting, som alle nystartede virksomheder i hvert fald burde sætte sig ned og gøre, i virkeligheden så burde almindelige virksomheder også gøre det en gang imellem, sætte sig ned og køre en EFO-model igennem. Og en EFO-model, det er, at du laver et stykke papir og sætter nogle streger på, og så har du egenskaber, fordele og udbytte. Og sådan et skema, det er en ganske standard øvelse, som i virkeligheden kan give en idé om, jamen hvad er det egentlig lige, det gør for min kunde? Fordi man kan sige, et godt billede på en hjemmeside, det kan være, at fordelen det er, at du får et bedre image, men udbyttet i den sidste ende, det er jo, at kunden tjener flere penge, fordi der er flere, der vælger at handle med kunden. Og det er helt derude, du skal i din værdiskabelse
også på dit møde, det er, at du skal italesætte det udbytte, som du kan give kunden. Når vi nu køber en boremaskine, så er vi jo sådan set ikke rigtig interesseret i boremaskinen. Vi er kun interesseret i, hvad den boremaskine kan gøre for os. Så vi er faktisk mere interesseret i hullet i væggen, end vi er i boremaskinen. Fordi det er udbyttet af det, vi laver. Og det er igen det her med, at når du sælger blomster, så sælger du ikke bare blomster. Så sælger du opmærksomhed. Og det er jo det, som Interflora har været fantastiske i deres marketingskampagne på at få virkelig sat i glas og ramme, så vi forstår, at jamen, altså, hvis du giver konen blomster, så kan du ligge på sofaen og så fodbold og få serveret pizza og alt den slags ting, og du kan få sex og alle mulige andre ting ved at give blomster. Og det er jo i virkeligheden den værdi, som det at give blomster giver. Det forstår de jo at kommunikere, så du ikke er i tvivl om, jamen det er jo det, jeg får, det er udbyttet ved at købe en blomst. Især i hvert fald fra det mandlige perspektiv. Selvfølgelig er det pænt at kigge på og alle de her ting, men det er det sidste udbytte, der gør, at du rent faktisk går hen og siger, jamen så er det, jeg gerne vil have det, fordi nu giver det mig en værdi. Og lave en øvelse for dig at tage alle de produkter og prøv at skille alle de ydelser op, du har, og så køre dem igennem. Hvad er egenskaben ved det her? Hvad er det? Hvad er fordelen ved det her? Hvad gør det? Hvad er udbyttet for min kunde på det her? Og det står i min grundbog i salg, som du kan få med, når du går herfra i dag. Så du kan gå hjem og studere, fordi der er nogle ting, som skal være på plads, når man starter en ny virksomhed. Og der er grundbog i salg altså en af delene. Altså det skal bare være der. Og det er en forudsætning, så derfor så mener jeg, at det er i hvert fald det, at vi altid starter med en virksomhed. Måske lige at lave en brush-up, når jeg går ud og laver et salgskursus, for det kan ikke nytte noget, at vi ikke taler samme sprog. Så vi er nødt til ligesom at have de basale ting, så kan vi altid begynde at bygge på med alle mulige forskellige teknikker. Så derfor er det jo et meget godt eksempel på, at når der kommer en nystartet, så er vi ikke gode til at få fortalt om det udbytte, som vi leverer for kunden. Så det kan du i hvert fald tage med herfra i dag.